Vi skal snakke i den her video lidt om, hvordan lys spredes, eller i de næste par videoer, hvordan lys bliver spredes af forskellige materialer, ikke? Og I ved fra naturen, ikke? Altså det ved man jo, at hvis man sender hvidt lys ind gennem sådan en glasprisme der, så vil man på den anden, altså når lyset slipper igennem, så vil det ligesom være spredt ud i alle regnbuens farver, det her hvide lys. Og det er jo præcis det, der også sker i en regnbue. Det er, at lyset bliver spredt i de her regndråber og kommer ud på den anden side i alle regnbuens farver, ikke? Og det vi ligesom kan fortolke ud fra de her forsøg, eller hvad man skal sige, ud fra de her fænomener, det er, at lys bliver spredt med forskellige vinkler, alt afhængig af hvilken bølgelængde, som lyset har. Og det er jo fordi, at forskellige farver lys har jo forskellige bølgelængde. Vi ved jo, at det blå og det violette, det er nede omkring 400 nanometer, og det røde, orange halløj, det er op omkring 700 nanometer. Så, og så har man jo alle mulige farver ind imellem, som har bølgelængder, der ligger ind imellem de her 400 til 700 eller 750 nanometer. Man skal tage de her tal med et gran salt, ikke? Det afhænger blandt andet af øjnene, der ser. Okay, så det kunne være interessant at finde ud af, kan vi forstå, hvordan lys bliver spredt? Og i stedet for at kigge på et prisme, så kigger vi på noget, der måske er lidt nemmere at forstå, nemlig det, man kalder et optisk gitter. Og der er et billede af et optisk gitter her. Og et optisk gitter, det er egentlig bare en sværtet glasplade, man har sværtet det med et eller andet. Og så har man lavet nogle ridser i det der sværte. Sådan at, det er det, jeg har prøvet at tegne her, ikke? Sådan at lyset kan slippe igennem de steder, hvor man har ridset. Man kalder også de her ridser for linjer, ikke? Det er derfor, der står 300 linjer per millimeter. Så de ligger jo forfærdeligt tæt, de her ridser. Så lad os prøve at se, hvad sker der, hvis vi sender lys igennem sådan et optisk gitter. Ja, I kan allerede se det lidt der på det lys reflekteret, det lys, der er blevet reflekteret her, at det faktisk bliver spredt ud i alle regnbuens farver. Men hvad vil der ske, hvis vi kun sendte rød igennem sådan et optisk gitter? Lad os prøve at lave det eksperiment først, og så prøver vi i en anden video at forstå det. Så her, altså vi er jo desværre nødt til at nøjes med YouTube-videoer for tiden, ikke? Men her er der nogen, der har stillet en laser op. Vi kan ikke se laseren. Den er på den anden side af, altså, den er på den anden side af den her, ikke? Altså, den står på vores side af den, ikke? Så vi kan ikke se laseren. Men laserstrålen går igennem det hul, der er her. Der er ikke rigtig sat noget ned i den her holder. Så der er ikke noget gitter dernede nu. Og så går det ind, og så rammer den ellers den her lineal. Så vi har altså en rød laser. Den er rød, den her. Som går gennem luft, og det gør den jo, som vi godt kan forestille os, og afsætter en plet. Hvad sker der så, hvis vi putter et gitter ned i det her? Så nu har manden eller damen, eller hvem det nu er, nu har de fundet sådan et gitter frem, det er sådan et optisk gitter, og det sætter de så ned i holderen her, så skal vi så se, hvad der sker. Så vi kan jo lige se ham begynde at sætte det ned. Og det ser jo øjensynligt ikke ud, som om der er sket så meget. Men lad os prøve at spole lidt frem i videoen. Nu har jeg bare spolet lidt frem. Jeg ved ikke, det var ikke sikkert, jeg havde behøvet det. Men så kan I se, at i stedet for, at vi kun har den der ene plet, så har vi en plet der, og en plet der, og en plet der. Og hvis vi kunne se længere ud, så I kan i virkeligheden se det på hans hånd. Kan I se, der er faktisk en, der er spredt ud helt der. Så den vil jo ryge langt ud også. Det er nok den, der svarer til den der på den anden side, ikke? Og måske er der nogen, endnu flere pletter derude af. Det afhænger lidt af, hvilket gitter man bruger, og hvad bølgelængden er af den der plet. Det her skal vi prøve at forstå. Men vi kan jo lige prøve at tegne situationen op først. Nej, jeg tror, jeg tegner en anden video, fordi jeg er simpelthen bange for, at den her at computeren crasher. Så vi tager og laver skitsen i næste video.